Hej og velkommen til endnu en krea-video med Fimula. Jeg hedder Maria Ervild. Som sagt, så skal vi i dagens video prøve at lave de her. Det er nok en af de mest efterspurgte Fimulær-videoer overhovedet her på kanalen, efter at jeg viste dem i mine to Fimulær-samlinger med alle mulige charms, jeg har lavet igennem tiden. Og jeg kan virkelig godt forstå det, fordi de er rigtig, rigtig søde, og det er super hyggeligt at bruge dem til en nøglering osv. Og ja, man kan jo lave dem i lige den smag, man godt kunne tænke sig. Jeg har lavet nogle forskellige nogle. Det her, det er den, hvor det er sådan sodavand med isterninger og sugerør osv. Og så er der den her, som er lidt mere sådan en soft ice, sådan milkshake-agtig, hvor der er noget is oppe på toppen, og så er der noget jordbærsovs, og så er der sådan en halv Oreo cookie. Og den har jeg lavet også i sådan en her version med noget jordbær, og der er også is, og der er sådan en lille chokoladeplade. Det første, vi faktisk skal lave, det er, at vi skal gøre klar til at lave isterninger, og så skal vi gøre klar til at lave vores sugerør. Når vi skal lave isterninger, så skal jeg bruge sådan noget her flydende Fimulær, og så skal jeg bruge et stykke bagepapir. Nu skal det her faktisk i ovnen, og så på den måde, så kan vi begynde at skære vores isterninger ud. Det lyder måske lidt mærkeligt, men tro mig, det giver mening lige om lidt. Men inden vi putter den her ovn, så skal vi lave vores sugerør klar. Et super godt råd med det her sugerør, det er faktisk at lave den ene ende rigtig, rigtig, rigtig spids. For det er den ende, vi skal stikke ned i selve vores sodavand. Det behøver ikke at få mere i ovnen, end sådan, hvad der svarer til et kvarter. Imens vores flydende Fimulær og vores sugerør er i ovnen, kan vi gå i gang med at lave vores sodavand. Jeg har taget gummihandsker på, og det er altså ikke fordi, at Fimulær er farligt. Det er simpelthen fordi, at igen, som mange af jer ved, jeg arbejder rigtig meget i haven. Og når jeg skal blødgøre det her Fimulær, så springer alle mine sår og alt muligt op. Så det er simpelthen for at passe godt på mig selv. Men jeg har taget noget gennemsigtig hvid Fimulær her. Og så har jeg noget rødt Fimulær her, og der skal jeg bruge rigtig, rigtig, rigtig lidt. Fordi at det her gennemsigtigt bliver ikke, altså bliver ikke helt gennemsigtigt, som der er mange, der siger, men det er slet ikke gennemsigtigt, Maria. Men det hedder altså gennemsigtigt Fimulær, fordi det får sådan en rigtig, rigtig fed effekt, og det er fænomenalt, når man skal lave sådan noget her sodavand. Når I har fået dem blandet godt, så er det faktisk tid til, at vi skal begynde at forme vores sodavand. Men jeg plejer at lave en kugle. Så plejer jeg lige at rulle den en lille smule. Så har vi allerede ved at have formen. Og det der er med de her sodavand, det er, at de er faktisk lidt smallere hernede i bunden, end hvad de er oppe i toppen. Og nu er jeg faktisk rigtig tilfreds med den. Det går altså rigtig hurtigt, lige så snart man lige finder ud af teknikken. Det her flydende Fimulær, det er stadigvæk rigtig, rigtig bøjeligt, og det er super blødt. Så det er fænomenalt at klippe i. Så nu er det tid til, at vi skal klippe en masse firkanter, så vi kan lave en masse isterninger. Men vi lægger lige vores isterninger til side, for nu skal vi til at lave det øverste af selve vores sodavand. Og der bruger vi noget af det gennemsigtige. Og der laver vi en lang slange. Og nu har vi lavet selve vores kant rundt om. Måske kan I huske vores sugerør. Det skal vi til at putte ned i vores sodavand. Og det er simpelthen bare at stikke den ned i. Her kan det altså godt være, at I bagefter lige skal forme jeres sodavand på ny. Nu skal vi til at bruge noget af vores flydende Fimulær igen, fordi det er faktisk lidt ligesom en lim, som vi skal bruge til at lime vores isterninger på. På den her, der har jeg jo et ansigt på, og hvis I gerne vil gøre det, så vil jeg anbefale jer at gøre det, inden I putter selve kanten på. Men jeg vil faktisk gerne have en uden et ansigt på, fordi alle dem, jeg har lavet, har før været med ansigt. Og I smører det simpelthen bare ud herop. Nu når I har sørget for at putte noget af det flydende Fimulær i, så tag lige sådan en her øjestilk og put ned i, fordi at, det gør det lettere, inden vi begynder at putte isterninger på. Lad os få fyldt en masse isterninger på. Inden jeg går videre, så har jeg sådan nogle her frugtstænger, og de er allerede lavet sådan noget færdigbagt Fimulær, så det er super smart, og her der skærer man simpelthen bare de stykker af, man gerne vil have. Inden vi bærer vores sodavand, så er det faktisk tid til, at vi skal putte endnu mere flydende Fimulær ovenpå, og det er for at sikre, at vores isterninger ikke falder af. Og nu er det tid til at putte den i ovnen, og den skal i ovnen på 110 grader i 30 minutter. Så blev vores lille sodavand færdig. Jeg har lakeret den, og det er derfor, den er totalt shiny her i solen.
Altså, jeg synes, den er så fin, og den er så enkelt, og det kan jeg bare rigtig, rigtig godt lide, fordi alle mine andre har ansigter på. Så det er så hyggeligt, når man lige kan lave noget lidt anderledes. Men prøv at lave den, som I godt kunne tænke jer. Lav fine små ansigter på. Der er rigtig mange videoer på min spilleliste med Fimulær, hvor jeg viser dig, hvordan du kan lave ansigter. Tusind tak, fordi du så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!